Så tager vi altså en stille og rolig slapper med lidt specielt dessert her i køkkenet. Rasmus Läck-Fischer, godmorgen til dig også. Godmorgen. Vi skal jo lave noget, som jeg ikke ved, hvad er indtil videre. Du bliver fortalt mig det, men en krystade. Det er rigtigt. Er det en meget benyttet... Det tror jeg, det har været, men ikke så meget mere. Nej. Og overhovedet ikke her i dessertkøkkenet. Nej. Så, det er et krystadejern. Det er krystadejern, og det er sådan en gammel lidt, der er fundet på et loppemarked. Det synes jeg bare havde sådan et sjovt udtryk. Det ser fedt ud. Men det simpelthen er, det er, at man laver en lille tærteskal. Det er sådan en lille tærteskal her, ikke? Præcis. Som er blevet... Og hvordan, hvad har du i glasset? Og så har jeg en pandekagedej, ja? men med sådan en mørk øl i stedet for mælk. Okay. Det er den eneste forskel, der er. Ellers er det fuldstændig som en pandekagedej. Fuldstændig som en pandekagedej. Det kan man godt finde ud af. Og det er varm olie? Varm olie herovre. Den er cirka sådan 140 grader varm. Ja. Altså, det er bare så varmt, som man normalt vil bruge til chips eller pomfritter eller et eller andet. Ja. Så dypper man det varme jern ned i her. Og hvilken slags olie er det? Bare et eller andet smagsfrit? Det her er vindruekærnolie. Ja. Men det kunne også være raps eller solsik. Okay. Så bare ikke olivenolie. Så ligger den der... Nej, det smager sikkert af for meget. Ja, det gør det. Så ligger den der og bliver dejligt sprød og lækker. Det gør den. Det tager lige et minut. Hvad kan den lige stå og gøre? Altså, hvad bruger man normalt? Du siger ikke normalt i et dessertkøkken. Hvad er det, Jamen, til sådan en reception til kanapéer, så kunne der være en lille tartar eller et eller andet, en lille salat, hønsesalat eller sådan noget, nede i. Ja. Det vil være super lækkert. Men i dag, der kommer chokolade i bunden, en chokoladeganache med havsalt. Ja. Så kommer der en fantastisk sorbet med rødbede og lidt julekrydderier. Og så topper vi den af med guf. Og så kommer den til at ligne sådan en lille cupcake. Så bliver det en lille lækker cupcake. Det lyder super lækkert. Er der en grund til, at du vælger at sige, det der med rødbeder og rødfrugter skulle være så sundt? Nu tager vi det også lige ind i et køkken, hvor vi absolut ikke er kendt for at lave det sunde. Altså dessertkøkkenet. Jamen, jeg tænker heller ikke sundt. Nej. Skal det lige siges. Nej. Det er det overhovedet heller ikke. Det smager rigtig godt. Det er vinter. Der er ikke danske bær. Og vi i kokkeverdenen kunne godt tænke os lidt flere alternativer, end bare at lave chokolade og appelsin. Så blev det til rødbede. Så svejlede den væk. Er det sådan, man får dem af simpelthen? Nu er den så heldig, at den hoppede af sig selv. Ellers så kan man lige tage den af i et viskestykke. Ja. Når den så køler af, så bliver den helt sprød og knasende. Så står den der og bliver sprød. Det ligner også nogle... Ja. Det ligner også bare sådan de der nødekurve eller et eller andet, som man plejer at få dessert i. Men det der, smager den så... Nu er den jo lavet som pandekagedej, siger du bare med stout. Smager den sødt? Ja, det gør den. Jeg har puttet lidt ekstra sukker i dejen. Ja. Og så, ligesom når man laver pandekager, og det der ude i kanten bliver sprødt af pandekagen. Det er faktisk det, den smager af. Super lækkert. Sprød pandekage. Der er en bekymring, jeg har. Det er relativt få gange i mit liv, for ikke at sige det første gang, at jeg nogensinde ser sådan en her. Du har aldrig set det før heller. Man kan købe dem i nogle kokkebutikker, men der er ikke noget alternativ, siger du. Der er ikke noget at gøre. Vi kan ikke hælde det op i en lille skål for at lave en krystade på en anden måde. Jo, altså, men så bliver det måske lidt svært med den her flydende dej at hælde op i en tærteform. Så skulle man måske finde en anden opskrift på en tærtebund. Så skal man simpelthen bare droppe det. Lav krystader. Prøv det. Det er vildt sjovt med det der jern, tror jeg. Krystade. Jeg har aldrig hørt om ordet krystade. Hystade var det, jeg tænkte på allerførst, da jeg hørte ordet krystade. Jeg er glad for, at du siger, da du hørte ordet, ikke da du så mig. Nå ja. Vi skal smage lidt senere. Det glæder vi os rigtig meget til. Ja, for søren. Indtil videre skal du have tusind tak. Så er vi altså ude i køkkenet. Det er det, jeg lige stod og snakkede om. Det var, at vi skulle vise den her frem. Rasmus, vi er jo i gang med at lave krystader, som jeg først lærte, hvad var. Det var de skåle, der stod herovre, som egentlig er en pandekagedej med en mørk øl i stedet for mælk, men som også er blevet dyppet med det her specielle krystadejern, og der er meget hejs med det. Så har du lavet en rødbedesorbet. Og først og fremmest, så forsvarede du jo lidt det med at bruge rødbeder i stedet for alt muligt andet, fordi det er det, vi har. Vi har ikke nogen gode bær på den her årstid og lækre frugter. Hvad er rødbeden god til en dessert? Jamen altså, rødbeden har masser af sødme i sig, selvfølgelig. Så har den også sådan en sådan rigtig god, sådan lidt jordet smag af rodfrugt. Og når man så giver den en lille smule citron og lidt julekrydderier her, så er det faktisk en rigtig, rigtig lækker sorbet. Hvordan laver man en rødbede? Det er så flot farve også. Den er super flot. Det smager også vidunderligt. Hvordan laver man den? Skal de koges og hakkes? Og... De skal juices. Så det er saftcentrifugen, der kommer i brug her. Man skræller dem lige, juicer dem. Og så har man vand og sukker, en lille smule glukose her. Det er også en type sukker, som gør, at isen ikke krystalliserer så nemt. Man får sådan en lækker, sådan sej konsistens, ligesom de der italienske is også har. Ja. Og så, altså nu er den her lavet i en ismaskine, men vi er enige om, at det er jo ikke noget problem at lave en sorbet i en almindelig fryser, vel? Det kan man godt. Alle kan lave sorbet. Det er hermed givet videre. Så altså, prøv at lave den her funky lyserød farve til en af ungerne i weekenden. Det vil være nok en god idé.
Så har du puttet chokolade ganache i. Fløde og chokolade, og så for at få mere chokoladesmag, Fløde i, ja. så lidt havsalt. Ja. Så får du lige gang i chokoladesmagen. Ja. Det her, det er sorbeten. Ja. Jeg har bare lige fyldt den i sådan en pose, for at nemmere kunne få den ned i her. Ja. Så fylder vi vores krystade op med rødbedesorbet. Og den mørke chokolade til det her, det er jo også fordi, det passer lækkert sammen, ikke? Det passer skide godt sammen, faktisk. Så hvis man ikke har krystaderne, så er det faktisk en god idé at lave det her under alle omstændigheder, tænker jeg. Lige præcis. Jeg står og tænker på undskyldninger, for jeg kan uden et krystadejern spise det her. Man kan måske bruge en tartelet eller noget andet. Men altså, de her ting sammen er god. Man kan i hvert fald bare servere det ved sådan en anden. Hvad er det? Det er jo guf. Det er guf. Altså det, man plejer at købe hos ismanden. Ja, ligesom nede på havnen, så lige for at toppe isen af. Guf og is smager fantastisk godt sammen. Så nu er den sådan i 3 lag, og så en sprød skal rundt om. Og hvordan har du lavet den? Det er pasteuriseret æggehvide, og så en dråbe citronsaft, en knivspids salt, og så får man det pisket luft i, og så tilsætter man sukker lidt ad gangen. Ret meget sukker. Ja. Og så pisker man som en gal, til den bliver sådan helt sej og blank. Og den bliver faktisk lidt sejere og lidt blankere, hvis der er det der en lille smule eddike. Ja, det kan være eddike eller citron, eller citron. Men det er noget syre og så lidt salt. Salten gør den sej, og syren gør også, at den ikke skiller så nemt. Og så fik vi den op og sidde op i den her fine krystade. Smagen kan man i hvert fald bruge sammen, og under andre så ligger der opskrifter hjem på hjemmesiden. Tusind tak, Rasmus. Vi ser lidt mere på rødbedeisen og den her senere. Vi skal smage på desserten senere og snakke om, hvilke drikke man kan drikke til, nemlig. Vi er altså klar lige herover. Mikkel, kom herover og stå sammen med os, fordi nu skal der smages på krystader. Rasmus, du er stadig med os. Du har lavet det, der hedder krystader, som mange af os ikke vidste, hvad var, som jeg lige skal åbne. Og så har du fundet drikkevarer til den her specielle dessert. Hvor jeg altså lige skal huske på dem, der ikke har set det, at der er altså en sorbet af... Ej, se nu ødelægger hjertet. Jo. Rødbede. Prøv at se her, hvis vi prøver at vende. Chokoladecreme i bunden. Chokoladeganache i bunden, rødbedesorbet og så guf, som er ovenpå. Helt over. Ja. Helt almindelig guf ned fra havnen. Og en gang til de her krustader, altså en slags pandekagedej. Og så skal man have det her specielle jern jo. Det skal man. Så man må investere i. Ved vi, hvor meget sådan et koster? Hvad skal man give for sådan et? Og man kan finde et på loppemarkedet. Rigtig billigt. Men du har lovet mig, at det smager lige så godt næsten, hvis man laver almindelige pandekager og putter de samme 3 ting i. Det kan man sagtens. Så rigtig god idé der. Og pandekagerne er jo lavet med noget stout i noget mørk øl. Det er rigtigt, men den her det er så en dessertøl fra Bryghuset nummer 5 i Holbæk. Ja. Og det er ret specielt. Det er mere sådan hen af noget portvin. Der er ikke brus i eller noget. Den har masser af alkohol, og så har den altså noget, der kan klare det her rødbede og chokolade. Og hvis man er til lidt mere... Det er faktisk virkelig godt. Med karamel også måske. Ja, hvis man er til lidt mere, så er der netop en karamel- og pæresnaps, som jeg har lavet til os her. Så det er simpelthen prøver jeg frem. Tusind tak for besøget til dig, Rasmus. Tak for den dejlige mad. Opskrifter inde på vores hjemmeside godtv2.dk.